Velkommen til den her video. I dag spiller ringspil, og Niklas starter. Og den står 1-0 til Niklas. Og den, der taber, skal spise en ske men. Og det har jeg ikke lyst til. Øj, jeg scorede ikke noget. Jeg ramte ikke. Til Niklas. Jeg tror, jeg taber. Nu skal du score, så det ser sgu sort ud, hva' Markus? Ja, det må du. Nej, det ser hvidt ud. Lidt smadret, den her. Yes! Er det 200? Nu skal jeg ramme de begge to. Nej! Jeg tabte! Jeg tabte. Nu skal jeg spise en skemel. Henter du det? Ja, der er en skemel og et glas vand til dig, tror jeg også, du vil have. Ja, tak. Nu skal jeg spise melen. 3, 2, 1. Så laver dej i munden nu. Det var sjovt, ikke Markus? Skal vi prøve igen? Nå, husk at smide et like.